Hej Michelle. I denne video vil jeg forklare cosinusrelationen. Cosinusrelationen kan bruges på alle vilkårlige trekanter, hvor du kender enten en vinkel og dens to husliggende sider, eller i en vilkårlig trekant, hvor du kender alle siderne. Cosinusrelationen er baseret på Pythagoras læresætning. C i anden er lig A i anden plus B i anden. Det kan man også se her, hvor en del af formlen er A i anden er lig B i anden plus C i anden. Cosinusrelationen findes i to forskellige former. Den ene er denne her, som bruges, hvis man kender to sider og deres husliggende vinkel, så kan den bruges til at finde den sidste side. Eller denne her, som bruges, hvis man kender alle tre sider, og man gerne vil finde en vinkel. Naturligvis kan de her to formler opskrives med hvilken som helst kombination af sider og vinkler. For eksempel kunne det også være cosinus til C er lig A i anden plus C i anden. Ja, du kan forstå, hvad jeg mener. For nu at gå lidt mere i dybden med, hvad cosinusrelationen er, og hvorfor den er sand, vil jeg nu gå over til beviset for cosinusrelationen. Som vi kan se herover, har vi en vilkårlig trekant. Denne vilkårlige trekant opdeler vi i to retvinklede trekanter ved hjælp af højden B, eller højden til B. Dette opdeler linjen B i to dele. Lad os kalde den ene x, og den anden må så være b minus x. Hvis jeg nu starter med at fokusere på x, så ved jeg på grund af Pythagoras læresætning, at c i anden er lig a i anden plus b i anden, altså hypotenusen i anden plus de to kateter i anden. Den har vi skrevet op her. Jeg ved godt, jeg har glemt det der i anden. Men hvis man bytter lidt om på den, har man højden af b er lig c i anden minus x i anden. Og så lad os lade den ligge et øjeblik. Hvis vi så går over på den anden side og kigger på siden, hvor vi har b minus x. Der vil vi så gøre det samme. A i anden plus a i anden er lig hb i anden plus parentes x minus b minus x i anden. Hvis vi så ved hjælp af kvadratsætningerne løser den her lille parentes, så får vi at a i anden er lig hb i anden plus b i anden plus x i anden plus minus 2bx. Så kan vi jo se, at vi har hb i anden og hb i anden. Den kan vi så udskifte, sådan så at vi udskifter hb i anden med c i anden minus x i anden. Det er sket her. Nu har vi så x i anden og plus x i anden, hvilket jo så må give 0, så derfor kan de blive fjernet. Ned i den næste linje. Så har vi jo stadig x tilbage, hvilket jo ikke nytter noget. Så derfor vil jeg henlede din opmærksomhed herpå. Fordi vi ved jo, at vi har en retvinklet trekant, så må sinus til a være lig x over c, eller den husliggende katete over hypotenusen. Hvis vi lige omskriver den, så har vi, at x er lig cosinus til a gange c. Hvis vi så går herover igen, så vil vi se, at vi har den formel, som vi startede med. A i anden er lig c i anden plus b i anden minus 2bc gange cosinus til a. Dette er beviset for
kosinusrelationen, og det er derfor, at den kan bruges på alle vilkårlige trekanter, fordi at alle disse trin kan laves på enhver trekant. Så den er et fantastisk værktøj, og med den og kosinusrelationen og sinusrelationen kan man løse alle tænkelige trekanter, hvilket jo er fantastisk.